Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne taske fra Depends. Her er vi færdig i en super smart bombag, lavet det her lækre vaskebøffelskin. Den har den her flotte lysbrune farve, som egentlig også godt kan have lidt et roseskær, hvis man sætter roser til. Men ellers så er den altså i en brun farve. Den er meget dominerende med de store lynlåre, så det giver et ret råt look til tasken. En stor lynlåslomme foran, og ved toppen åbner man den med lynlås. Indeni er der et stort rum, hvor der er en lynlåslomme her bagpå. Tasken har en regulerbar skulderrem. Man kan egentlig klikke den op her i siden, så den er nem lige at tage af og på, hvis man bruger den som bæltetaske. Men ellers så kan man også bruge den som crossover, så den sidder her på brystet. Man kan trække den ned på siden, eller hele vejen om på ryggen. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig, eller kig forbi.